Husk, at det ikke er tilladt at ryge på Flintholm Station. Smoking is prohibited on Flintholm Station, and it's a very bad Habit. Bad for your health. Hvis I vil gøre jeres metrotur lidt sjovere, så kan I altid sætte jer forrest og sige lyde og lad som om, at det er jer, der kører toget. ha' en dejlig dag. Husk at købe billet, når du er i metroen, for det er rigtig dyrt at få en kontrolafgift. It's like really expensive to get a ticket. And awkward, very awkward and embarrassing. Det er godt. Lad mig få en til. Så, If you are wondering, I can tell you that Flintholm is one of 22 stations. The metro has got in Denmark. The other station are as follows. Vandløse, Waterloo, Lindevang, Lindevang, Fasanvej, Fassen Road, the Bridge of Amager, the Clay, where you buried park, the Earson, the Amager Beach, the 5-Year, the Kastrup, the airports. The DR City, Healthy City, Bella Center, the Earstate, and the West Amager. Og I befinder jer pt. På Flintholm Station. Nyd den. Tada. Hvad synes du, at vi går? Jeg synes, I var rigtig gode. I er meget velkommen en anden gang. Det var en fornøjelse. Det var en fornøjelse at have jer på besøg. Jeg tager metroen. Husk billet, når du kører metro. Jeg tror altså, jeg har fået en bøde af en af dem der indenfor.